jeg bliver 16 år her, lige inden vi tager til VM, og jeg dykket kickboxing i 2 år. Jeg hedder Christine, og jeg er 15 år gammel og dyrker kickboxing i 2 år. Jeg hedder Cecilie, jeg er 10 år, og jeg har dyrket kickboxing i 2 år. Jeg hedder Anson, og jeg er 11 år gammel, og jeg har dyrket kickboxing i 2 år. Jeg hedder Maria, og jeg er 16 år, og jeg har gået til kickboxing i 2 år. Jeg glæder mig mest til bare oplevelsen at komme ned og opleve det store, hvor stort det egentlig er. Jeg tror, det er oplevelsen, altså komme derned, hvor der er så mange mennesker, og det virker til at være helt vildt, så det er oplevelsen til VM. Det er nok at få en kamp og ikke trække mig. Når jeg skal til VM, så glæder jeg mig mest til at få en kamp. Se hvilke modstandere jeg skal op og kæmpe mod. Og så nok også på værelse med min bedste ven. Det jeg drømmer mest om at få en god oplevelse. Det ved jeg ikke rigtig. Noget med nogle frontspark, tænker jeg. Det kan jeg meget godt lide. Men det kommer nok mest til at blive sådan noget 1-2 cirkelspark, 1-2 cirkelspark. Mest Batman, hvor man ligesom trækker sin hånd tilbage, og så det var lige, Yes. og ligesom hopper. 1, 2, high kick. Ja. Det jeg godt kunne tænke mig at få med hjem, det er da helt klart en guldmedalje, men også bare oplevelsen og opleve det dernede. Det er meget. Ja, det ville sgu da virkelig, det ville være virkelig fedt. Men jeg synes, oplevelsen er vigtigst. Men selvfølgelig vil jeg gerne have en medalje med. En guldmedalje. En guldmedalje? Jeg tror, en medalje eller en pokal. En medalje. Det er sgu